Miraculous. Lad os lige samles, Minimonstre, og gør jer klar, for lige om lidt bliver I blæst helt bagover. Har du hørt det? Vi har en mega gigantisk nyhed. Du kan nu se endnu flere sjove programmer på den helt nye Disney Channel. Seriøst? Det er alt for sejt. Vi har nemlig samlet alt det bedste fra 2 verdener på én superkanal. Få en fantastisk start på dagen og tilbring dine morgener med alle vores venner fra Disney Junior. Hold fast, superkillinger! Tag på store eventyr og oplev magiske verdener sammen med din yndlings Disney Channel-selskab, når vi viser Disney Show hver fredag aften. Har I nogensinde set så meget sjovt samlet på ét sted? Gør dig klar til massevis af sjov. Velkommen til Kikiwaka Range. På den helt nye superkanal Disney Channel. Bedste dag nogensinde. Hvad kan gøre selv den sureste and glad? En kavalkade fyldt med legendariske Disney-klassikere. Her finder du noget for både gamle og unge, store og små. Sej! Fredag er reddet med en skøn blanding af både lange og korte shows. Hør det fanklub, halløj. Gavner jo mit image. Når vi præsenterer Disney Show hver fredag aften kl. 7 her på superkanalen Disney Channel. Først og fremmest er dette en journal, ikke en dagbog. I morgen er det første dag i en ny skole. Og her er, hvad du bør gøre. Pas på, hvor du sætter dig den første dag. Lad være med at bruge toilettet på anden etage. Og vigtigst af alt, undlad at være den, der lugter af gammel ost. For ellers kan du lige så godt blive hjemme. Gør dig klar til det sjoveste og skøreste eventyr nogensinde. Diary of a Wimpy Kid kommer lørdag den 13. april her på superkanalen Disney Channel. Om dagen er jeg Marinette. Bare en normal pige med et normalt liv. Men der er noget ved mig, som ingen kender til endnu. For jeg har en hemmelighed. Snart redningsvenner. Du kan nu se endnu flere sjove programmer på den helt nye Disney Channel. Seriøst? Det er alt for sejt. Få en fantastisk start på dagen og tilbring dine morgener med alle vores venner fra Disney Junior. Hold fast, superkillinger! Og skyd weekenden i gang i godt selskab, når vi viser Disney Show hver fredag aften. Gør dig klar til massevis af sjov på den helt nye superkanal Disney Channel. Bedste dag nogensinde. Det er nye tider på Monsters, Inc. Sully og Mike er nemlig blevet sat i spidsen for det hele. Og de er ude efter latter. Hæng ud med vores brølende venner i Monstre på job. Nye afsnit mandag til fredag eftermiddag kl. 3:10 her på superkanalen Disney Channel. Vil du med her på superkanalen Disney Channel?